Jeg vil nu forklare Marx' tankegang omkring overgangen fra kapitalisme til kommunisme. Det første fase ifølge Marx, det er den her udbytning af arbejdskraft gennem tilegnelse af mereværdi. Altså her der har vi det kapitalistiske samfund, hvor kapitalejeren udnytter arbejdskraften, i det at arbejdskraften producerer en mængde, som kan afsættes for en højere pris end selve arbejdstagerens løn. Det betyder, at der er en mereværdi, som ryger direkte i lommen på kapitalejeren. Man kan fx tage en koncern som McDonald's, hvor der er nogle medarbejdere, der producerer en vis mængde burger. De her burger afsættes så for en pris, og den her indtjening, den dækker selvfølgelig den enkelte medarbejders løn, men udover at dække lønnen, så er der også et overskud, og det her overskud, det går så direkte til McDonald's. Men videre så har alle firmaer så også en vis konkurrence fra andre firmaer, og dermed også en investeringstvang. Det betyder altså, at det her overskud i form af mereværdi, det udnytter kapitalejerne til at investere i blandt andet teknologi for at øge produktionsevnen og for at kunne konkurrere med andre virksomheder. Disse investeringer er en tvang, da det er en nødvendighed for at kunne øge konkurrenceevnen, således at virksomhederne ikke bliver svage, så man bliver nødt til at lukke dem. Dermed så har man altså to klasser i det her samfund. Den ene er ligesom produktionsejerne, altså kapitalisterne, mens den anden ligesom er arbejdsklassen. Men på grund af den her konkurrence og investeringstvang, så er der selvfølgelig også den bagside af det, at den her konkurrence ligesom medfører, at det kun er de stærkeste virksomheder, som overlever, mens de svage virksomheder, de så bliver nødt til at nedlægges. Det fører så til arbejdsløshed hos en del af befolkningen, på grund af den her lukning af de svære virksomheder. Videre betyder det så i den her fjerde fase, som ligesom er monopoldannelsen, og i den her monopoldannelse, det betyder altså, at der opstår en situation, fordi at de tilbageblevne virksomheder bliver enrådige på produktionsområdet. Altså, der er ikke længere nogen konkurrence, og på den måde, så kan de så ligesom videre give de tilbageblevne virksomheder mulighed for at presse bundniveauet helt ned. Og det kan så videreføre til rigtig stor fattigdom, og det er så det vi ser i femte fase her, altså at lønnen dem så bliver presset helt i bund. Og når der er stor arbejdsløshed og fattigdom, så vil det altså føre til, at der ligesom kommer afsætningsvanskeligheder for virksomhederne, i det ingen har råd til ligesom at købe de her varer, som der bliver produceret. Det fører så videre til det her 6. fase, hvor det ligesom vil ske en overproduktion. På grund af konkurrence, så kan kapitalisterne ikke sætte deres lønninger for lønninger sådan højere op for at øge efterspørgelsen. Og hvis efterspørgelsen den ikke bliver øget, så kan man ligesom ikke afsætte de her varer, og når man ikke kan afsætte de her varer, så bliver der jo ved med at komme en overproduktion. Og når der så sker den her overproduktion, så fører det jo så videre hertil, hvor man ser den fase, som hedder massearbejdsløshed. Og det sker netop fordi, at virksomheder simpelthen krakker sammen, fordi at deres produkter simpelthen ikke kan afsættes. Og når det så til sidst er så stor arbejdsløshed, altså en massearbejdsløshed, så vil det gå videre ud og blive en revolutionær stemning blandt den her befolkning. Det betyder så, at den her falske bevidsthed, som arbejderne ellers har haft, den forsvinder. Der opstår sådan en revolutionær stemning grundet den her massearbejdsløshed. Det betyder, at alle de arbejdsløsheder ser sig selv i samme bås. De er så mange, at de sådan sammen de kan vende op og ned på det hele. Det der så sker, det er, at arbejdsklassen nu får magten over staten, hvor det så tidligere har været kapitalisterne, der har haft magten over staten. Og hermed så opstår der så det her proletariske diktatur. I den følgende periode, så bliver staten så nødt til at være en stærk stat, for ligesom at kunne beherske det her samfund. Staten ejer så i den her periode produktionsmidlerne, og lønnen den bruges så til at anspore arbejderne til at arbejde mere, med det formål, at alle behov
så bliver dækket. Alle begynder så at yde efter behov og nyde efter behov. På så kort sigt så skal staten så være stærk for at regulere og afbøde den her ulighed, men på længere sigt så vil staten så ligesom bortvisne, altså nu når vi her til den meget socialistiske fase, hvor vi når til den her kommunistiske fase, fordi at de her arbejdere ligesom på længere sigt begynder at drive virksomhederne, fordi at der til sidst ikke vil være nogen sådan privat ejendomsret. Der bliver altså så skabt et frit samfund med frie mennesker, og der bliver ikke dannet, netop dannet en kommunistisk samfund uden de her klassemodsætninger, som staten ligesom i starten har sørget for forsvinder.